for at udvikle sporten, som netop giver gavn for alle udøvere og officials. Du startede din karriere for snart mange år siden som frivillig, i det du sideløbende med, at du selv var udøver meget hurtigt efter din indmeldelse i Næstved Motorklub, og også blev involveret i Aarhus baneudvalg med tilrettelæggelse af et VM på Nissebjerget i Næstved i 1974. Du blev medlem af bestyrelsen i Næstved Motorklub i 79, og du overtog formandsposten i 1983, en post, som du bevarede i 30 år, inden du sidste år trådte ned fra den. Ikke for at gå ind til dit opium, men for at fortsætte som frivillig i klubben, dog nu kun som næstformand. Udover det, så har du i afbrudte perioder, specielt i 80'erne og 90'erne og i de tidlige nuller, været både regionalt og landspolitisk aktiv i Sjællands Motorunion og i Sportskommission Motorsport. Du har her måske i særlig grad arbejdet med miljøaktiviteter, med banesyn, kalenderarbejde og sikkerhedsforhold. Og du var en af de centrale initiativtagere, der Danmark efter en lang periode med pause i international løb i motocross i 93-95 genstartede, at der skulle være EM-afdelinger i Danmark. Du er personificeringen af den pligtopfyldelse og af det engagement, som skal til for, at man kan få en sport som motorsporten, hvor der er mange aktiviteter, der skal meget til for at få en bane til at køre osv. op at køre. Du er en af de garanter i Næstved Motorklub for, at det har kunne lade sig gøre dernede. Nogle siger, at Nissebanen måske nærmest er din bane, men at det i hvert fald er din passion, det er vist ubestrideligt. Den er kendt over det danske land som en af de mest velplejede baner, og jeg har ladet mig sige, at nogen driller dig med, at du er den, der har taget flest omgange på Nissebanen. Ikke nødvendigvis på en motorcykel, men så i hvert fald i en bulldozer. For alt det her, der vil jeg godt have lov til på Danmarks Idrætsforbunds vegne at sige dig tak. Og det gør jeg ved at give dig vores æresnål. Og så synes jeg, at vi alle sammen skal rejse op. Tak for din dedikation og for din ildhu, og for at du fortsætter. Finn Rasmussen, længe leve. Hurra!